Tillykke med dit nye gavekort til hebro.dk. Du kan nu gå i gang med at få dine gaver. Start med at logge ind på vores hjemmeside med det login, du har fået fra din arbejdsplads. Derefter kan du kigge alle varerne igennem og finde netop det produkt, du ønsker dig allermest. Til sidst skal du blot trykke bestil på det ønskede produkt, hvorefter du får en bekræftelse på mail. Vi sender en påmindelse, hvis du glemmer at bestille din gave. Og vælger du ingen gave, modtager du en flot kurv inden for det valgte prisniveau. Så er din gave på vej til dig. Vi håber, du bliver glad for din gave.